det betyder for mig at bokse, er, at man kan undslippe al den vrede, man får i skolen og derhjemme, bare på en boksesæk eller på en person. Det synes jeg, det er sådan på en måde en meditation for min ego og muskler. Første gang, jeg startede til boksning, var min far startede med at køre mig hen til boksestedet. Jeg gik ind ad døren, og så mødte jeg Mads. Han var virkelig flink. Han viste mig, hvordan man starter med de basics. Og så første gang, jeg tog boksehandskerne på, så når jeg skulle bokse, så kunne jeg bare mærke, at det her kommer til at blive noget, som jeg kan lide. Min far, han arbejdede i militæret, og han trænede os dengang. Han ville være sådan en atletisk sportsmand, men det blev han ikke. Eller han fortalte mig om boksning, og det ville jeg gerne starte til. At fyre alle sine kræfter på en sæk, og det er det, jeg elsker ved boksning. Mit forbillede er Muhammad Ali. Jeg har set nogle af hans kampe, og den måde, han kæmper på. Han bokser hurtigt. Han er en hurtig bokser. Og han startede, når han var 4 år, og jeg startede, når jeg var 8 år. Der er 4 års forskel mellem mig og ham, før han blev en legendarisk bokser, og jeg er ham, jeg er lige nu. Jeg vil være den nye legendariske bokser, Muhammad Ali. Han har inspireret mig, så jeg vil blive ligesom ham. Jeg hedder Aziz. Jeg er 12 år gammel. Jeg bor i Æblehaven. Jeg er den nye Muhammad Ali. Bliver den nye Ali, hvad skal jeg sige? Flyver som en sommerfugl, stikker som en bi. Stikker ikke af, kommet for at blive. Ja, jeg er kommet for at blive. Stor som den største, stakkes ind i. Der er kun en konge. Føler mig fri, når jeg tager handskerne på. Du ved hvad de siger, hvis man kan tage, så kan man få. Det her er min by, det her er mit kvarter. Alle velkomne her, det her til hele sker. Jeg er den nye Muhammad Ali, kommet for at blive. Kæmp for din kære og ikke for blive fri. Det her er min by, det her er mit kvarter. Alle velkomne her, det her til hele sker. Jeg er den nye Muhammad Ali, kommet for at blive. Kæmp for din kære og ikke for blive fri. De kalder mig den danske uld, den afghanske tiger. Passer på kvarteret, alle gør som jeg siger. Har din ryg som en ægte ven. Bare rolig bror, din fjende er min fjende. Hør pæle på publikumskrig. Ayo, ayo. Når jeg giver min modstander KO, KO. Det her er min by, det her er mit kvarter. Alle velkomne her, det her til hele sker. Jeg er den nye Muhammad Ali, kommet for at blive. Kæmp for din kære og ikke for blive fri. Det her er min by, det her er mit kvarter. Alle velkomne her, det her til hele sker. Jeg er den nye Muhammad Ali, kommet for at blive. Kæmp for din kære og ikke for blive fri. Det her er min by, det her er mit kvarter. Alle velkomne her, det her til hele sker. Jeg er den nye Muhammad Ali, kommet for at blive. Kæmp for din kære og ikke for blive fri. Det her er min by, det her er mit kvarter. Alle velkomne her, det her til hele sker. Jeg er den nye Muhammad Ali, kommet for at blive. Kæmp for din kære og ikke for blive fri. Efter jeg har været ind og bokse, så føler jeg, at hvis nu mine venner driller mig, så kan jeg vise dem virkelig, sådan, tage dem om kraven, og så vise dem, hvad jeg kan. Min far, han trænede dengang, han var i Afghanistan. Så når han stoppede med at træne, så begyndte jeg med at træne. Med at blive den, som min far var
i militæret. Hans drøm var at blive en sportsmand, men det blev han ikke, så jeg skulle opfylde hans ønske.